Mine damer og herrer, så blev det så tid til fjerde ombæring af replik til Übergiggen. Og jeg skal tale lidt om de film, som Übergiggen har gennemgået, og så er der en ordentlig røvfuld film, som man ikke har gennemgået, som jeg skal gennemgå. Det er dem, der ligger her. Kan I se dem? Kan I se dem? Ja. Nå. Extra. Jeg er ikke sikker på, at du er en af dem, der havde, hvad hedder det, var på forbudslisten dengang i begyndelsen af 80'erne. Jeg har tjekket på engelske filmcensurs hjemmeside, British Border Film Censors, og den har aldrig klippet i filmen, og første gang den optræder i 1982 og på video fra 87. Så jeg ved ikke, om den har været forbudt på noget tidspunkt, men der var flere af de der film, der var forbudt, som så censuren ganske kort efter til ud. Så skulle vi lige kigge lidt på Videodrome. Der havde jo Übergiggen den der videokassette udgave fra Criterion, og jeg har Amazons Blu-ray udgave. Jeg har jo også Criterions DVD udgave, som også er i videokassette. Nå, men den her, den er den ultimative udgave, det er med jeg kan prøve at kigge her engang. Det er med filmen på DVD og Blu-ray. Så er det med nogle tidlige film, han lavede, Stereos, Crimes of the Future, Transfer of the Drain, også DVD og Blu-ray. Og så er der jo en sådan en hardcover bog her med, med artikler og alt muligt andet sjov. Så det her, det er en befalesværdig ting, men den er udsolgt fra forlaget, og den er vist halvdyrlig. Ellers, hvad var det så, jeg ville tale om? Det var blandt andet The Young Like It Hot, og, eller hvad var det, Corruption, hvor at Übergiggen ikke lige kan huske, at den der flotte mand hed, der spillede ved i. Han hedder altså Jamie Gillis, han spillede også hovedrollen i Jared Damianos fortrinlige Story of Joanna fra 1975, som desværre er utilgængelig på Blu-ray. Den kunne man godt trænge til en god Blu-ray udgave af. Og så var der skuespillerinden der, hun hedder Hyapatia i, gentag efter mig, Übergiggen, Hyapatia. Og hun fik jo sit gennembrud som Miss Nude World. Der var altså lige den lille forskel, at der ikke var noget tøj på. Og ellers tror jeg egentlig ikke har så mange, meget at sige til Übergiggens gennemgang af forskellige filmen. Og så vil jeg bare gå i gang med bunken, der ligger der. Vi starter med en af de allerbedste. Den hedder Eight Dark and Pole Fighters. Det er, hvad hedder det, med Gordon Lee i hovedrollen. Og det er simpelthen gudføde, det her. Det handler jo om en familie med rigtig mange børn, som de er voksne, som bliver kastet ind i stridigheder mellem manchuerne og de traditionelle kinesere og den kinesiske kejser, og falder i et manchu-baghold, hvor de fleste af brødrene dør, og en af de tilbageværende brødre, han går jo så i kloster, hvor han lærer at stavkamp, og der er nogle afsindig fede stavfægtescener og skydfægtescener i den film.
Det er toppen af poppen. Det er virkelig noget af det flotteste, jeg har set. Det her er fuldt 4-stjernet mesterværk, det her. Den er uovertruppen af sin art. Det er en Hongkong-udgave fra... Jeg prøver at af de Shaw Brothers. Du kan se her logoet, der ligger her. Og det er en must-see for enhver geek. I en helt anden genre, Steve Martin, The Man with the Two Brains, manden, der havde en hjerne til overs, hvor han blev dannet. Man kan huske, at han taler med en hjerne, der er i et glas, og den er uhyre fornøjelig, den her. Det vil jeg sige, det er en af hans sjoveste film. Det synes jeg er en af, man bør se. Of Unknown Origin, thriller, horror, det er den dyr, det er i. Det handler om en mand, der i sit hus hjemsøges af en rotte, og som simpelthen går fuldkommen amok i krig mod rotten og smadrer huset fuldstændigt og bliver væk fra arbejdet for at gøre det og laver sit eget våben af en kølle, som han har søvet søm igennem, og den er fuldstændig vanvittig, og den er virkelig, virkelig fantastisk. Man skulle ikke tro det, en film med en mand mod en rotte i den meste af filmen, den kunne være så fantastisk, men det er den altså. Fire and Ice er fra Zeta-filmatisering af Ralph Bakshi, rigtig flot tegnet, og med en masse svulmede mænd og storbarmede damer osv., og det er guf for tilhængere af den genre her. Og den kan jeg varmt anbefale. Så har vi her en komedie, Educating Rita, eller på dansk Lærende med Rita, med Michael Caine og Julie Walters i hovedrollerne. Og det er en Pygmalion-fortælling om underklasse kvinden, der går på Open University og læser litteratur hos den noget fordrukne lektor, spillet af Michael Caine, som udover at lære hende litteratur, også skal lære hende gode manerer. Og den er faktisk helt forrygende. Den synes jeg afgjort, man bør tage sig. Under Fire. Så er vi tilbage i Nicaragua i 1983. Det er med Nick Nolte, Gene Hackman og Joanna Cassidy. Og de gør det fantastisk i den her film. Det er en krigssag. Den er virkelig vellavet. Og virkelig troværdig. Og Joanna Cassidy er virkelig dejlig i den, synes jeg. Og Nick Nolte er også rigtig god som fotoreporter, og Gene Hackman som hans redaktør. Så det er en, som der er mange, der ikke kender, men som jeg synes er ret fantastisk. Den er instrueret af Roger Spottiswoode, og det synes jeg, det er noget af det bedste, han har lavet. Space Hunter. Så er vi i science fiction-genren. Adventures in Forbidden Zone under titlen på den. Og den blev vist herhjemme i to flad 2D-udgave. Men den er lavet i 3D. Den er desværre utilgængelig i 3D, men selv i 2D kan den sagtens ses. Det er en flot film. Men Molly Ringwald er ikke nogen gevinst for filmen, som spiller en kvinde i hovedet. Det var derimod Andrea Markovici, der spillede Peter Strauss' sexede robot, som desværre blev ekspederet ud af filmen meget hurtigt. Så man ville godt have en teenage-film ud af det. Men det forhindrede den ikke i at være en flot film med masser af fede special effects og flotte vistager og så videre. Så jeg synes, man skal se den alligevel, og så leve med, at Molly Ringwald er røvirriterende.
I 1983 lavede David Cronenberg, eller havde han premiere på to film. Han lavede jo ikke Videodrome i 83. Han lavede jo ikke Videodrome i 83. Han lavede den i 82, og den skulle have premiere i efteråret 82. Men så blev premieren udsat til foråret 83, og fik premiere på samme tidspunkt det samme år som The Dead Zone. Og det er en Stephen King-filmatisering om en mand med overnaturlige evner, som blandt andet ser præsidentmor og ildebrand og så videre. Den danske DVD VHS-udgave, den var jo censureret. Der var scene med et selvmord med en saks. Den var klippet. Det er komplet her. Det er så en australsk udgave på Blu-ray, jeg har. Og det er som sædvanligt, kan man regne med en fremragende præstation af Christopher Walken. Han er en favoritskuespiller. Og så har vi en rigtig B-sjæsker, en B-film. The Retrievers. Det er sådan en gang skæg og blå briller med CIA, der har begået nogle mord og forsøger at dække det op og sender legemorder og så videre. Og den kvindelige hovedperson er ganske lækker i den her film, som jeg ikke kan huske navnet på. Smider også kludene. Og der er en del sjove små splattede scener med en, der fandt en forkastestjerne i brudet og skåret halsen over og pigtrådstrangulering og som andre sjove ting der. Så det. Men kvaliteten af filmen, den er ikke fantastisk. Jo, det er sådan en virkelig del film i den nederste priskategori. Det har ikke været dyr længe. Men den er ganske underholdende. Smoke and the Bandit. Det år kom Smoke and the Bandit 3. Man burde kalde det for Smoky, og ikke Smoky and the Bandit, fordi banditten er ikke med i den her. Og så spørger man sig selv om, hvordan kan man lave Smoky and the Bandit uden banditten, uden Burt Reynolds? Jeg vil sige, det svarer til at lave en dødenskab uden hegn, og som sådan, så er den heller ikke seværdig. Jeg købte den på grund af de to andre film i boksen, så se hellere dem, vil jeg faktisk sige. Så jeg synes ikke rigtig, man kan være bekendt at lave en Smoky and the Bandit uden banditten. Så kommer vi til den anden træer, Jaws 3. Og det her, der er også 3D-udgaven med på, det står med småt et eller andet sted. Bonus feature Jaws 3D. De plejer normalt at skrive den store bogstaver her, men det gør de ikke. Og det, den er faktisk rigtig sjov at se i 3D. Bess Armstrong er vældig sød i, og der er blandt andet en scene med en haj, der bider en fisk over, så hovedet kun er tilbage, og så ligger det og roterer rundt uden for skærmen. Det er en outer screen effekt, og den er flot. Og selve filmen er måske ikke fantastisk, men det er underholdende at se, hvis man ser den i 3D. Flashdance, Adrian Lyne, og det blev et stort gennembrud for Jennifer Beals, der stadig arbejder i dag og ser utrolig lækker ud. Jeg tror, hun har fået en ungdommens gilde eller sådan noget lignende, fordi man kan dårligt se, at hun er blevet næsten 40 år ældre, men det er hun altså, og der er nogle vældig flotte dansescener i, og det er sådan det, man kalder for high concept filmen fra den periode af, og er man til den slags, så er det sagen, og det er faktisk ganske underholdende, synes jeg. Risky Business, det var Tom Cruise gennembrud, og Rebecca de Mornay er rigtig fræk i den. Den er, synes jeg, ny og underholdende, den sag her. Den kan man sagtens bruge en halvanden time på. Så
har vi Mor i Gorky Park, eller Gorky Park, som hedder på engelsk. Og det er jo med William Hurt og Lee Marvin, og Joanna Pagula har i sin gennembrudsrolle i den. Og det handler om politikommissæren i William Hurt's skikkelse, som skal opklare et mor, som til synligheden ser ud som om, at den har... det er noget, som KGB har ned at gøre, og derfor så han meget, bryder sig meget lidt om at skulle efterforske den, han risikerer at få ørerne i klemme. Men det viser sig jo ikke at have noget med KGB at gøre alligevel, og den er faktisk særdeles godt lavet. Den er indspillet i i Helsinki, som gør det ud for Moskva, og det faktisk fungerer faktisk udmærket. Uli Lommels Olivia med hans dejlige kone, hvad pågørende hedder, Susanna Lopp i hovedrunden, handler om en ingeniør, der er kommet til London for at skille en bro ad, som skal sendes til USA og bygges op igen. Og der møder han så en kvinde i skikkelse af Susanna Lopp. Og da han kommer over til USA for at bygge broen op igen, der møder han kvinden igen, eller i hvert fald en, der er fuldstændig identisk, men hun kan til synligheden ikke huske ham. Og så sker der også nogle blodige mord. Det var ret fantastisk at lave en af dem med blandt andet en elektrisk tandbørste. Den synes jeg er særdeles interessant. Det er en særdeles fascinerende film, som jeg varmt kan befale. Love is Forever, det er en tv-film, men jeg synes, at den er rigtig god. Det er med Maura Chen, bedre kendt som den sorte Emanuelle, hvad pågår hedder, Laura Jameson. Og det handler om manden, der forsøger at få sin kæreste fra læres til Thailand. Hun må ikke rejse, det er diktaturstat, og han ender med at smule ind over grænsen under vandet i en dykkerdragt, og der er nogle helt fantastiske scener med store træstammer og døde heste og alt muligt andet dernede i Mekongfloden, som han støder på og risikere at ødelægge det. Det er faktisk rigtig godt lavet, den film her. Også selvom den er lavet til tv. Kopien her, den er til at lukke op og skide i, men filmen er skide god. Bossen og Bumsen, også kendt som Trading Places, hvor vi har, velstående mand, der pludselig befinder sig på samfundets bund uden en krone på lommen, og hvor i stedet for den fattige mand fra ghettoen, Eddie Murphy, får hans job. Og han klarer det mildt sagt ikke særlig godt, men han får hjælp af en godhjertet lyder i skikkelse af en dejlig Jamie Lee Curtis, som også viser jade af filmen, og det er jo bestemt ikke dårligt. Den er faktisk meget morsom lavet. Det er John Landis, der instruerer den, instruktøren til Blues Brothers og American Werewolf in London. Og den kan jeg da bestemt anbefale. Nate and Hayes, også kendt som Savage Islands, på dansk Piraten med de ni liv, som filmanmelder Jørgen Stegelmann skrev i 1983 om den, så den bedre end den så skrækkelige Superman 3 for at give forbrugervejledning. Han var faktisk ret tilfreds med den her. Det er også en særdeles underholdende sørøverfilm, der foregår under 1. verdenskrig, hvor at tyskerne gør fællessag med nogle pirater, og og der er også kannibaler på de lokale, på de der øer ude i Stillehavet, der er tale om her. Og den er helt forrygende lavet. Det er som Indiana Jones og Temple of Doom nærmest. Jeg undrer mig lidt over, at der ikke er flere, der kender den, eller omtaler den, eller så videre, fordi der er virkelig knald på det her øvne der. Og ja, jeg var inde og se den i biografen med min mor, og
min lillebror, og vi var jo ganske udmærket tilfreds med dem. Og det var jeg også. Og det er faktisk en særdeles underholdende film med Tommy Lee Jones. Og Jenny Seagrove spiller den kvindelige hovedrolle i. Det var nok sådan, vi så til. Hundra, barbarkvinden. Eller bare Hundra på engelsk. Det er sådan en limited edition, widescreen edition, jeg har her. Og der er sådan en tegneserie med i, blandt andet om historien som tegneserie. Og så er det en to-disker med ekstra materiale her. Der er her i boksen. Og det er faktisk en ganske underholdende svær trolddomsfilm, som jeg holder meget af med den dejlige Lauren Landon. Hun gør det helt bestemt rigtig godt i den kvindelige hovedrolle. Den kan hun godt bære. Ja, Mads Simper, som ellers har lavet nogle, skal vi sige, lidt halsløje film. Men det her, det er hans bedste. Den her hedder Cinderella 80, og tyskerne kalder for Cinderella 87. Den er ikke til at få med engelsk tale, men tyskerne kunne bare godt lide den, så de udsendte den på DVD i den fulde version. Den version, der er udsendt på dansk video siden tidernes morgen, Cindy, den er for kort. Den er faktisk særdeles underholdende. Det er en askepot-historie om en italiensk-amerikansk pige, som kommer ud i nogle problemer og lidt småkriminalitet, og så bliver sendt til familien i Italien og får så en musikkarriere der, og der er nogle rigtig gode sange i, og Boni Bianco synes jeg også er rigtig sød i den, og den fungerer rigtig godt, synes jeg. Så må man så leve med, at det er mit deutsche Sprache. Den sidste kamp, eller Le Dernier Combat, eller The Last Battle, det er Luc Besson, og det er hans debutfilm. Den er i sort-hvid, det er sådan en post-apokalyptisk ting, og den er, synes jeg faktisk er flot lavet. Det synes jeg faktisk er en spændende ting at se, især hvis man er til Luc Bessons film i øvrigt. Så bør man da til at tjekke den ud. I 1983 kom Sudden Impact, en af Dirty 5 Dirty Harry-filmen, jeg har her i Dirty Harry-boksen. Og den ser jo sådan her i den her boks. Lad os se den i gang. Nu står der desværre ikke på dem, hvad det er for filmen, der er på dem. Så det må man sådan lidt gætte sig til, så må man prøve sig frem. Jeg har de glemt at printe på, hvad de hedder, men Dirty Harry vender tilbage, handler om en kvinde, der begår selvtægt på nogle mænd, der har voldtaget hende, og Dirty Harry, som ikke er i kridthuset og blevet suspenderet, han kommer så tilbage til tjeneste og bliver bedt om at efterforske den sag. Krull. Det er sådan svært at trolddom og science fiction i en rummenneske og rumvæsener i et stort rumskib besøger jorden og bortfører en prinsesse. Og så skal prinsen så finde hende igen. Og der er en større rejse, han gennemgår der. Den er faktisk meget flot, den her film. The Hunger. Med Catherine Deneuve, David Bowie, Susan Sarandon, og det er, hvad hedder det, instruktøren Tony Scotts debutfilm. Og det var den, der populariserede blandt andet Bauhaus, Bela Lugosi's Dead. Bela Lugosi's Dead, Undead, Undead. Og
Og så, jeg kan ikke huske, hvad instruktør er, hvad hedder det, komponisten hedder Blomstersonaten, som også er blevet brugt i flere andre film, blandt andet i Someone to Watch Over Me af storebror Ridley Scott. Den blev også populariseret i den film, og den er jo kanonflot lavet. Det synes jeg, det er rigtig, rigtig flot. Og så har Catherine Deneuve og Susan Sarandon en lesbisk scene sammen. Det er jo bestemt heller ikke værd at kimse af. Og jeg synes, det er noget, man bør sætte på. War Games, det er en af John Bathams to film fra 1983 med Matthew Broderick som hacker og så videre, og kommer ind i, hvad der tror er et spil, men som i virkeligheden er det amerikanske atomvåbenprogram, og det er tæt på atomkrig og sådan noget der, og den er særdeles særdeles fornøjelig lavet, den film her. Så det synes jeg afgjort, man bør se. Hans anden film, Blue Thunder, om den fantastiske politihelikopter, der kan aflytte og gøre alt muligt andet, og der betjenten deroppe i Roy Schneiders rolle, han kommer til at aflytte en samtale, han ikke skulle aflytte, og bliver så forfulgt og forsøgt at skulle ned med F-16 fly og forskellige andre sjove ting. Det er gammeldags visuelle effekter af Bjørn Dijkstra, der er ikke nogen CGI'er i denne her. Og det virker faktisk godt, at det virker teknologien utrolig moderne, så jeg synes, de svøber fantastisk godt fra den, og den holder den dag i dag. Never Say Never Again. Glimrende. James Bond-filmen, det er faktisk en indspilning af Thunderball, også med Sean Connery her. Det eneste, jeg ikke er glad for i den film, det er Michel Legrands soundtrack. Det ødelægger meget. Jeg har sjældent set så ødelæggende soundtrack i en film, og det trækker afgjort ned. Desværre. Men jeg vil da anbefale, at man ser den, og så lukker ørerne for det der elendige musik, der blev sat på den. 1983 var ikke en, men to James Bond-film, der kom. Og det var en uofficiel, den der var så en officielle program. Lad os se engang, hvor vi har den. Den har vi her. Octopussy. Jeg ved ikke, om man kan se den. Det her ord. Ja. Og det er en ganske fornøjelig boldfilm, der foregår i blandt andet Indien og i Tyskland, og hvor der er en atombombe, der kommer på et tog og truer med at eksplodere, og Maud Adams er tilbage i en rolle. Hun var også med i The Man with the Golden Gun, og hun spiller lederen af pigerne, der kaldes for Octopussy-pigerne. Og der er nogle flotte akrobatiske stunts på toppen af et tog i fuld fart, og jeg synes, at det er en vellykket James Bond-film med Roger Moore. Så har vi The Osterman Weekend. Skæg og blå briller af Sam Peckinpah om en agenter inviteret til en fredelig weekend, som viser sig at være alt andet end fredelig. Og der bliver de forsøgt myrdet blandt andet. Og det med Rutger Hauer i hovedrollen. Og den synes jeg er særdeles godt lavet. Det er en udmærket ting. Den kommer sådan en sleeve her. Og så er der sådan en to disker her. Og det er
film og ekstra materialer. Death Ride to Osaka, en lidt naiv servitrice på en burgerrestaurant, underskrev en kontrakt om at tage til Kina, Japan, og arbejde på en bar der, og det viser sig at være en yakuza-bar, hvor man tvinger pigerne ind i prostitution, og det er Jennifer Jason Leigh, der spiller den kvindelige hovedrolle, og den synes jeg er rigtig god. Den er lavet til tv, men den her udgave, den er blevet ændret til videoudgaven, hvor der er kommet ekstra nudity i. Det var der selvfølgelig ikke til videoudgaven, for det kunne man ikke vise på amerikansk TV, slet ikke dengang i hvert fald. Og den synes jeg er et udmærket lille stykke sleaze, og den er værd at se. Voldens Helvede, The Evil That Men Do, en spektakulær Bronson-film, af Jack Lee Thompson. De har arbejdet sammen flere gange, og det her det er deres mest vellykkede om lejemorderen, der påtager sig et humanitært lejemord på en torturbøde i et tredje verdensland. Og han får følgeskab af en af offrene i form af den dejlige Teresa Saldana. Således at de kan gå som værende mand og kone. Og der er en masse småsadistiske og brutale drab i en, der bliver smidt ud fra vingen etage med en brændslange om halsen, som bliver stranguleret af, og så er der en, der får bredt nosserne om, og en, der bliver spidt på en kniv, og mange andre sjove ting. Den er så dels fornøjelig, men det er ikke for en værd smag. Den er brutal, men den er god. Og så tror jeg faktisk, vi er nået. Nej, det er vi ikke engang. Vi er ikke nået, den vi er på til rosinepølsen endnu. Nu skal vi have vores Amityville Horror Box frem. Sidste gang havde vi 2'eren. Nu har vi 3'eren, og den er i 3D. Og der er nogle ganske flotte 3D-effekter i. Jeg synes, at den fungerer rimelig godt i 3D. Og så lyder den dejlige Candy Clark en skrækkelig skæbne, ligesom hun også gjorde i The Block for eksempel, og flere andre film. Der var bare ikke så heldig, men den fungerer fint. Monty Python's The Meaning of Life. Og det er en rigtig flot, stor produktion med masser af flotte optrin og sange som Every Sperm is Sacred og scenen med manden, der i den store fede mand, der går ind på restauranten og æder sig til fordærv og kaster op i en spand, og så får en chokoladetrøffel til sidst, som får ham til at eksplodere. Det er jo sådan lidt af det, den viser. Det er uhyre fornøjeligt. Det kaleidoskop, som Monty Python har lavet her. Så tror jeg, vi er nødt til rosinepølseenden. Jeg er nok nødt til at holde hånden for her, fordi man ikke må vise bryster på YouTube. Undskyld på, Facebook. Det kan godt være, man må på YouTube, men på Facebook må man ikke. Up and Coming, eller Marilyn, som hed på dansk. Og det er jo med Marilyn Chambers og John C. Holmes, ham med den største. Og om en up-and-coming country-stjerne, og hendes sexual encounters undervejs og i karrieren. Og hun møder blandt andet Mr. Strawhorn, producent i skikkelse af John C. Holmes,
og tager hans 33 cm svæber op i anus. Det har jeg ikke set ret mange gøre før hende. I den forstand der er hun ret vild. Hun giver sig bare 110%. Og det er en særdeles velproduceret ting. Den findes også i en softcore-udgave, men det er selvfølgelig anbefalende til at hardcore-udgaven, fordi det er den bedste. Nå, det var så det.